Hej sammen, og velkommen til den her video. I dag skal jeg lave min julekalender. Og den er stadig ikke så lang. Jeg kan ikke gøre noget ved det. Jeg synes bare... jeg kan slette noget. Jeg har 11 spil i alt. Det er også ret meget. Og faktisk et Pokémon-spil, jeg overvejer lidt at slette, men det er ikke Pokémon Go. Pokémon Go kører lidt bare spil på min mors telefon, så... Ja. Jeg tænker lidt over, om jeg vil slette nogle ting. Fordi det er et eller andet Nintendo-spil, jeg har hentet fra internet. Det er faktisk mega sjovt. Og jeg giver ingen link til beskrivelsen. Nå, snart skal jeg allerede slutte. Men jeg har en mikroskop der. Det skal vi kigge på nogle andre dage. Flæske. Jeg har faktisk prøvet at lave waterworld flip, når jeg landte faktisk. Og hvis I ikke subscriber på en V, så må I meget gerne så ham. Jeg må også gerne finde en, der hedder Go Gamer. Men I kan ikke finde ham i øjeblikket så godt. Jeg skal nok give det, når han har ændret sit navn. Ja, jeg vil allerede sige hej. Jeg er lidt rip. Det må jeg desværre sige snart. Nu. Men jeg er rigtig godt julehumør, og det er snart jul. Det er godt. Det er nemlig meget godt. Og vi skal lige åbne lidt chokolade. Det smager så lækkert. Det er nemlig rigtigt. Men jeg vil sige hej allerede. Hvis I kunne lide videoen, smid et like. Hvis I kunne lide den, smid et dislike. Ellers tak fordi I så meget. Og husk så på min kanal. Ellers hej. Husk at like den video. Og så på min kanal. Ellers hej.